Og så kan Sønderborg Nyt ellers byde velkommen til årets afsløring af Ringriderpilsen til årets Ringriderfest 2019 her i Sønderborg. Og vi er lige nu i baggården hos Wohlenberg. Og lige om lidt, så er der nogle heroller, som holder troligt hele det her arrangement i gang. Og bagefter så vil formand, Jes Andersen for Ringriderfesten her i Sønderborg holde en tale. Og så har vi så til allersidst en snak med Jan Byril, som vil fortælle noget omkring, hvad er det så egentlig for en pilsner, vi skal drikke i år her til Sønderborg Ringridning. Så følg med her de næste 5-10 minutter. Vi sender altså direkte her fra Wohlenberg, fra baggården, hvor vi præsenterer årets ringriderpilsner. Og som lille bonusinformation, så er der faktisk gratis prøvesmagning, og det er der frem til klokken. Den bliver 17.30. Jeg har lovet, at de har taget fustager nok med, så må ikke, at der er nok øl til alle. Så kig ned og vær med her til afsløringen af årets ringriderpilsner her i baggården hos Wohlenberg. Jamen, rigtig hjertelig velkommen alle sammen til denne forpremiere på ringridningen. Tonerne angiver selvfølgelig, at det er ringridningen, vi snakker om. Og fordi jeg der ikke kan huske, hvornår det er, så er der en lille måned til ringridning fra nu af. Så vi er begyndt at gå i gang. Og traditionen tro, så er det jo øl, der er den første, der bliver frigivet. Vi skal jo lige varme lidt op i den her næste måneds tid. Så det er den, vi er samlet om. Dejligt at se, at folk bakker lidt flot op omkring det her, og det er jo perfekt vejr til at afvikle det her på. Jamen, der er som sagt en måned til, så er det jo 4 dage, vi skal hygge os på Ringriderpladsen. Og jeg kan love jer, at vi har jo igen et fantastisk program til den her ringridning. Der bliver masser af nyheder, og der bliver masser af nye aktiviteter derude. Og I skal huske, at I år skal stå en halv time tidligere op. Fordi vi har rykket det hele en halv time frem. I år starter optoget både fredag og søndag allerede kl. 11. Så husk det. Det er et budskab, der er værd for ud, sådan så I ikke kommer for sent på den her vej igennem. Men der er masser af nyheder, og der er masser af spændende ting. Krampmarkedet, det bliver fuldt udbygget i år. Militærtatuet, jamen der er jo ingen grænser for, at vi har været i England og finde de bedste englænder, vi overhovedet kunne skrabe op til det her. Frokosten er udsolgt. Ældrearrangementet er stort set udsolgt. Og jamen, der er lige før, der ikke er plads til flere rytter også på pladsen. Så jamen, det bliver bare en fantastisk ringridning, det vi kommer til at se. Men det vi er her for nu, det er jo selvfølgelig for at indvie den, øllen, vores ringriderøl. Det er en blandt mange traditioner, vi har. Vi gør det lidt i flydende ting. Vi har Sønderborgvinen om vinteren, og så har vi ringriderølen her om sommeren, så vi skulle nødigt komme til at tørste. Det her er jo selvfølgelig, jeg skal ikke gøre mig klog på, hvad der er i ølflasken, men den smager mistænkeligt lige så godt som den fra sidste år. Så, og det er sådan en ravfarvet, undergært, frisk øl i smagen. Er det ikke nogenlunde rigtigt? Det er helt rigtigt. Det er helt rigtigt, det lyder godt. Øllen, den kan selvfølgelig, er jo selvfølgelig produceret af Fuglsang, som er vores samarbejdspartner på det her område. Stort tak til jer, fordi I igen i år vil være med til at støtte Ringriderfesten gennem Ringriderøllen. Og vi glæder os jo til at forvarme på den, og ikke mindst om at få den under hele Ringriderfesten. Den kan købes sådan udvalgte steder, og ikke mindst her hos Wohlenberg, som jo er en af vores andre faste traditioner, har jeg snart sagt, samarbejdspartnere til ringridning. Så de af jer, der nu får så meget smag på den, med det her, I prøver at smage her nu, jamen så kan den jo købes i, er det sixpacks, man kan tage med hjem. Var det ikke det, det hed? Det tror jeg. Og endnu en gang tak til også Kreditbanken, som er med som sponsor på det her projekt. Ja, vi kan jo lige så erkende det, uden sponsorpenge, uden sponsoropbakning, så var der ikke nogen Ringriderfest heller. Så tusind tak til Kreditbanken, fordi I igen i år står last og bræst med Ringriderfesten. Det er vi glade for. Men vi skal jo have smagt på den her øl, og der er gratis smagsprøver
i den næste time eller halvanden, som du anker, det holder til. Vi må se, hvor slå vi er. Men skal vi ikke starte med at sige skål og velkommen? Og hvordan er det? Og så er baren åben, og det er jo altså formanden Jes Andersen, som erklærer baren åben. Og vi skal lige have dig over på en rigtig side her, så Rune kan fange dig også. Og du kommer jo fra Fuglsang, Jan. Altså, det er jo ikke første gang, vi har en ringriderpilsner her til ringriderfesten. Nej, det er det faktisk ikke. Det er jo faktisk fra 2013, hvor vi startede, og så er det jo så blevet til en rigtig god tradition her i Sønderborg med en dejlig sommerpilsner. Og nu du har jo lidt mere forstand på øl, end jeg har, skal jeg så sige med det samme. Så altså, og jeg ved også godt, du er ikke brygmester, men jeg er ikke brygmester. Hvad er det for en øl? Du har lige smagt den her, ja, også. Altså, jeg vil sige det meget meget kort, også som Jes formanden fortalte, det er en ravfarvet, lækker sommerøl, let drikkelig pilsnertype. Så det er en øl, alle kan drikke, kan det? Det er en øl, alle kan drikke. Og jeg skal så høre, har I brygget nok? Fordi vi drikker jo rimelig meget hernede til ringet og fest i Sønderborg. Ja, det gør I. De tager godt for jer. Det har vi. Så vi løber ikke tør? Vi løber ikke tør. Det er du sikker på? Det er jeg 100% sikker på. Det garanterer du? Og hvis, nej, ja. Men, tør gør vi ikke, men så laver vi mere. Så laver I mere. Ja, det gør vi. Det er godt. Jan, tak fordi jeg lige måtte starte med dig. Selv tak. Vi sender jo altså hernede fra lanceringen eller præsentationen af årets ringriderpilsner, som altså kommer fra bryggeriet Fuglsang. Og det var Jes Andersen, formanden for ringriderfesten, som lige holdt en introduktion. Og så var der altså Jan Rybel, som vi lige hørte her fra bryggeriet Fuglsang, som fortalte lidt omkring, hvordan var årets ringriderpilsner. Og til en bonusinformation, jamen så er der altså smagsprøver. De er fuldstændig gratis. Det foregår her i baggården hos Wohlenberg, og det gør det i hvert fald halvanden times tid frem endnu, eller indtil frustagerne er tomme. Så rigtig god fornøjelse. Kom ned og smag årets ringriderpilsner. Årets ringriderpilsner til Ringriderfesten i Sønderborg 2019.